Messenger. Som I så der, så det var introen til Messenger. Og det er et spil, som jeg gerne har vil spille i ret lang tid. Men jeg har bare aldrig rigtig kunne komme til det. Eller jeg har kunne godt, men jeg har bare ikke haft tid. Okay, den har husket mine controls. Så noget lidt trist, som der skete. For jeg har faktisk prøvet at optage det her før. Og så viste det sig så, at den ikke optog noget som helst. Så ja, man kan se, at mit gem hernede, det var der jeg nåede til før, men you know what, det behøver vi ikke. Og bare rolig, fordi jeg kommer ikke så langt alligevel. Og så det sker der ikke rigtig noget ved. Så jeg er vel, der er heller ikke så meget jeg er blevet spoilt for, som jeg ikke vidste i forvejen, fordi jeg havde faktisk allerede spillet det lidt før. Bare lige sådan tutorialen for at se hvordan det var, eller lige starten af det i hvert fald. Nå ja, og I tænker måske også, hvorfor jeg tager navnet Dark... Nej, jeg har allerede gjort det forkert. Darko. Nej, vent. Jeg venter bare med at sige det til, at jeg overhovedet ser, hvad jeg skriver. Darko Desu. Det er faktisk en intern joke eller en meme blandt nogle af mine venner. Kraven. Det var faktisk ham, der fandt på det, tror jeg. Og den her delete-tegnet hernede ligner en blank fra Enter the Gungeon. Det synes jeg bare lige, jeg skulle sige. Darko Desu, let's go. Og den der lille... Okay, det kan være, at I får at se det. Medmindre jeg er god. Så jeg siger ikke mere end det. Og ja, jeg ved ikke om hovedpersonen her. Om jeg bare skal give ham en slags japansk ninja-agtig accent. For det er jeg ikke særlig god til. Eller japansk. Så jeg tror bare, at nu hvor han er hovedpersonen, så snakker jeg bare med min normale stemme. Men jeg vil give stemmer i det her. Og jeg har allerede fundet et par stemmer til nogle af de andre. Another day, and still no sign of this so-called Western hero. Training used to be fun, but all we do now is memorize boring prophecies. Ja, det kunne jeg heller ikke finde ud af at sige før. Demon army this, and magic scroll that. Nothing's happened in centuries, so why are we still hiding? I wish I could just leave this place and go explore the world. Gather around, everyone. History lesson is about to begin. Oh great, another lecture. I guess I should at least show up this time. Som I så i introen der, så havde han jo sådan lidt blond hår. Eller, ja, i hvert fald lidt lysebrunt hår. Ja, den her har jeg, det trick har jeg fundet ud af det der. Det får jeg selv lidt, men man kan ikke se hans hår dernede lige nu. Right on time to try the new course. Show us your cloud step technique. Jump, hit, jump. Ja, så hvis man slår ting i luften, så kan man hoppe igen. Man kan også se, at attacket, det bliver der lidt. Så for eksempel, jeg kan slå herop, og den rammer stadig. Den mekanik, den synes jeg er ret noise. Man kan også komme helt op i toppen af skærmen der. Man kan se, at den har sådan lidt et Castlevania-feel. Så er overhovedet nogen af jer, der kender Castlevania. Og man kunne faktisk have snakket til ham igen, men det glemte jeg. Well, look who... Nej. Well... Men hvorfor den stemmer? Well... Well, look who decided to grace us with their presence. Ja, jeg tror det er sådan. Have you done your reading? Ever the rebel? What's the point? All we do is rot in this hideout anyway. I see that the importance of our ancestors' wisdom is lost on you. But let me assure you that the threat of the demon army is very real. And should they... Oh, snap. They have returned! This is all wrong. The Western hero was supposed to save us. Watch out! Oh god, they're all dead. Jeg har faktisk prøvet at gå tilbage her, fordi det fandt ud af, at man kunne. Men der sker ikke noget. Der er ikke rigtig noget der. Jeg kan huske i hvert fald. What up? Don't go! You are not ready. Jeg ved ikke, om han er blevet crippled, eller hvad der er sket med ham. Oh, that's one big boy. Burn it all! The humans to their knees. Not so fast, big boy. Oh,
And who might you be? I don't know, man. Are you really all they've got? Pathetic! Prepare to die! Oh... That sound... IMPOSSIBLE! Oh snap, it's the Western Hero. It seems luck is with you this day. Bamathazel! Yeah, det er hans navn der. Yes, my king. Keep an eye on this worm. Certainly, my king. Og så forsvinder han bare. Count your blessings, ninja. My minions will make short work of you in the autumn hills. Åh, jeg fik ikke indånd håndelig luft der. Og så teleporterer han bare væk. Are you? Og nu, jeg kan godt se, at han er asiater med i øjnene der, men nu hvor han er western, skal jeg så ikke give ham en amerikansk accent. En rigtig Texas en, det gør jeg bare for sjov. The Western Hero, something like that. To be honest, I got here way too late. As you look like the most capable around here, I have the task of utmost importance for you. Take this scroll and carry it across the island. You need to reach Glacial Peak Summit, where three sages will be waiting for you. But who are you? Why is this scroll important? You'll find answers along the way. Head for the village gate now. This ride of the night will be your only protection to make it through the autumn hills. Godspeed, messenger. And pray to God Jesus Christ. Lord help me. All that stuff. You got this scroll. You have been chosen to be the messenger. Test with carrying the scroll across your cursed world. Og så teleporterer han den skillcoin, der godt lige har lært mig. Det ville jeg have sat ret stor pris på. Så ja, nu er vi inde i The Messenger. Det er ikke appen, by the way. Det havde de i hvert fald ikke dengang. Det her, det er meget Castlevania-agtigt. Men bonusen ved at jeg allerede har spillet lidt af det, det er, at jeg kender nogle af secretsene, så det, I behøver ikke vente på, at jeg når at få klaret det. Eller finde det, så jeg bruger alt for meget tid på det. Det handler bare lige om jeg så kan klare det på first try. Så ja, de der shards her, dem bruger man til at upgrade med. Jeg burde bare kunne breeze igennem den her del. Så det kræver 3 hits. Nå, det er en upgrade. Ja, okay, det får jeg selv. Man kan også godt crouch. Og hvis man nej. Jeg kommer way too far ahead. Jeg glemmer helt, at jeg ikke har nogen af de der ting, som jeg havde før. Men ja, I så, jeg havde spillet en halv time af det. Så det var en halv times footage, der spildt. Eller, der var ikke noget footage, det var det, der var problemet. Og jeg fandt også ud af, at de spikes der i one-shotter en, så det er ikke så nice. Det tog også lidt tid, før jeg overhovedet fandt ud af, at man skulle gå herind. Altså, nu kan man allerede se, at det er sådan lidt mere moderne, det her spil, i forhold til for det meste. Ah, The Messenger! I wasn't expecting you so soon! What is this place? Oh, what is this place? This is the shop. It doesn't look like a shop. Do I look like a shopkeeper? Anyways, so I'm the mystic character who will be mentoring and supporting you on your epic quest to save the world. All you need to do is take the scroll on the top of the Fairway Mountain where three sages from my order will be waiting for you. Your order? Slow down, that was way too much text for one dialogue box. Jeg kan godt lide den lige four wall breaker der. Look, just keep going eastwards, and make sure you grab all these time shards you see lying around. I can use them to upgrade your abilities and artifacts. First one is on the house. Enjoy! You got the climbing claws. Press against walls while airborne to stick to them. Need anything? Let's chat, man. What do you want to chat about? Climbing claws. So, climbing claws. Oh yeah, you can press against walls and cling to them, and climb at your leisure. At leisure, I don't know. Makes sense. The way everything looks, it just felt like I should be able to do that. Game design. Yes, that's why John Gaiden invented them decades ago. Jeg tror, at John Gaiden er en reference til Ninja Gaiden. Det er ret gammelt, meget svært NES-spil. Jeg tror ikke, de fleste af kender det. Jeg har bare hørt om det via videoen. Who's John Gaiden? Never mind. Just an acknowledgement I needed to get out the way. I don't get it. Some will. Ja, nemlig, jeg gjorde. Seriously though, where are we? Curious are we? In time, you will come to realize that the question is not where, but when. Ja, det er. That's it.
Listen, I know you're still new to this, but you have to be pretty naive to expect anything other than cryptic information so early in your adventure. Wouldn't you rather go back into the action anyway? Just buy a health upgrade or something and be on your way. Kids these days. Any stories to share? Do you have any stories to share? Of course, here's one for you. There once was a servant who didn't know how to read. The day came where his master asked him to read something for him, to which he replied, "I'm sorry, my lady, I can't read." That reply immediately got him fired. So he went out in the streets looking for a tea house to relax and accept the bad news. Yeah, I told her like a fantasy of tea houses. When he couldn't find any, he reckoned he probably wasn't the only one to wish there was a tea house in this small town, so he opened up his own. It really picked up, so he built many more, and became rich in the process. One day, his accountant asked him to review a piece of document, to which he replied he didn't know how to read. The accountant, who couldn't believe his ears, said, "If you became a millionaire without even knowing how to read, just imagine where you would be, where it would be if you could read." "Oh, I know exactly where I would be," the rich man replied. "I would be a servant." The end. Det kunne jeg faktisk godt lide. Ret god story. What? I don't see how this applies to my adventure. It doesn't. You ask for a story. More like the long version of When Life Gives You Lemons. Alright, since you don't seem to appreciate me sharing some clever material for your next party, I suggest you move along. Det måtte være lidt kedelig party, hvis det er sådan nogle stories, man skal sige. Har jeg upgrades til at gøre noget? Ja, den her upgrade, den er bare god. Den gør basically, at man kan, hvis man slår projectiles, som de der ildkugler, så går de i stykker, og man kan cloudstep på dem. Please, don't touch the cabinet. Åh, jeg bliver ved. I already told you, the cabinet is off limits. Believe me, you're not ready for what's in there. You think you can just barge into my lab and go through my stuff like I own the place? Ja, det kan være, jeg undskyld for, at jeg stammer lidt nogle gange, men jeg prøver at... Jeg læser det ikke før, jeg siger det. Jeg læser det bare lige med det samme og prøver at sige det højt, så... Det er bare sådan, jeg gør det. There's no skeletons in there, I promise. Hey, don't touch. It's empty anyway. Don't make me lock it. Why don't you put that curiosity to good use in the outside world? And maybe, I don't know, save humanity? Ja, god idé, men jeg er mere interesseret i, hvad der er om Narnia herinde. If you touch that again, you'll have to sit through my boring story. I'm warning you, it's boring. It's philosophical. I'll even remove your ability to skip what I'm saying. Oh, damn. This is your last warning. You better make sure you have some time ahead of you if you're going to touch that again. Oh, I have. Boy, I have. You ask for it. Don't say I didn't warn you. You know, it gets pretty lonely out here. So I have a lot of time to think. The one thing that keeps bugging me is this concept of happiness. Everyone seems to be looking for it. Some pretend to have it, but no one can really explain what it is. I think I finally cracked the code. You see, everyone has goals. So you think, oh, when I have this, I'll be happy. Or when I achieve that, I'll feel eternal bliss. Some people are looking for love or acceptance, while others simply have to hope Devolver will sign their kick-ass game. Devolver Digital, de producer mange spil, inklusive det her. From my perspective, sitting here at the end of time and being visited by countless travelers, I came to realize something very important. Goals don't make people happy. They defer happiness into the future, to when the goal will be achieved. This can only fail, because once you reach your goal, you're not the same person you were when you set out to achieve it. And what's more, your mindset is to chase something instead of enjoying what you have. So there you have it. Happiness is not a goal or a state, it's a system. You optimize your environment and cherry-pick the people around you. So that every day you're just stoked to live your own life. And you don't need to differ any joys, because you optimize the present moment. Now I don't know whether that was cheesy or insightful, or even just annoying, but I need to optimize my own life, and that implies that you stop trying to open my cabinet, so I really hope I bored you to death. Oh yeah, jeg har testet, og You should see what I did to the last traveler who got nosy. Hey, I heard that. Ja, jeg har prøvet at kigge igennem det hele igen, det er bare det samme, så ja. Det, jeg spærer jer the troubles. Så jeg lader os gå videre. Og se, hvis man hænger på væggen her, så kan man også slå ud af, og hvis man ellers ser det ud, det ser ud som om man kun kunne hoppe af, hvis man hoppede. Men jeg fandt ud af, at man skal bare trykke ned samtidig med, så kan man godt drop. Og ja, det ser ud som om, at de her steder, det er secrets, men det er bare steder, man ikke kan gribe fat med kløerne. Så ja, det her, det...
Det eneste dårlige er bare, at vi finder ikke ud af tingene on the way sammen. Men det er for det meste bare sådan lidt kedelige ting, så det går nok. Det er så, nu kan jeg lige teste, hvad den her gør. Whoop. Whoop. Og vent der også. Nå ja, når der er lys i dem her, betyder det, at der er shards i. Og ja, og enemies nu respawner, så snart man går forbi. Eller når de kommer out of reach. Og jeg kommer også lige til at lave den der shopkeeper-stemme igen. Ingen idé om stemmerne er irriterende eller ej. Og de her grønne ting, det er lige... Øj! Hvis det ikke lige er, at han er vendt om der. Men ellers så spillet, det er ret sjovt, fordi jeg kan meget godt lide platformer. Og også sværere end det. Ja, okay, det var måske lidt dumt. Og det er ret enjoyful. I am enjoying it. Enjoys it. Og controls'en er også ret tight. De er lidt floaty i luften her, kan I se. Men på jorden, der er de, der er de, savtakket, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Ja, så de kaster, eller de lopper projectiles efter en. Det er ligesom en hammer bro fra Mario-spillene. For det meste New Super Mario Bros-spillene. Ja, de har også været i andre Mario. Det mest de der side-scrolling Mario-spil. Så jeg tror ikke, at I alle kender det. Nå ja, hvis jeg trykker ned, eller hvis jeg holder nede, så kommer jeg hurtigere ned. Og hvis jeg holder spacebar nede, så kommer jeg opad. Men jeg kommer faktisk hurtigere op, hvis jeg bare spammer space. Så jeg kommer nok til at høre det lidt. Men det burde ikke være så højt. Og jeg ved heller ikke, om de der de one-shot er en. For heldigvis har jeg ikke fået det testet endnu. Eller jeg har i hvert fald ikke oplevet det endnu. Og de bliver også one-shottet, de der okay, jeg skal prøve ikke at få det til at larme så meget. De der blå nogen, de bliver også one-shottet et slag. Jeg tror godt, man kan nå at komme op derfra, hvis man bare venter på, at den kommer, men det er lidt riskier til den her vej, og så også lidt hurtigere alligevel. Så går bare den vej. Den slår ikke engang efter en eller noget, den accepter bare den space. Ser ud som om, der er et eller andet hernede. Så jeg kan vist ikke... Jeg kan vist ikke slå ned under vandet, så det var lidt ærgerligt. Ja, jeg går den her vej. Jeg ved ikke, om om der er alternativ til at tage den der vej. Om jeg misser et eller andet. Lad os lige se. Okay. Næ, der var ikke noget hop. Så det var vist bare en waste of time. Men ja, imens fik jeg lige testet, om det var noget. Fordi det var jeg interesseret i. Ui! Jeg var lige ved at hoppe op i den. Man kan også se, det her spil, det har ja, han burde bare dø i et skud. Det her spil, det har også... Jeg ved ikke rigtig, hvad det hedder, men den har det der med, at hvis man går under vandet, at lyden så bliver lidt forvrænget. Eller lidt ekkoet. Så ja, det her troede jeg var et dobbelt jump. Men det gør bare, hvis man bliver knocked back, at man kan lave et air recovery jump. Det har jeg ikke rigtig prøvet før. Og det er måske, hvis man bliver ramt i luften, at man så kan hoppe igen. Okay, det lyder ret godt, men jeg vil nu hellere have shurikens. Og mere HP. Yeah. Der er ikke så mange upgrades nu igen, men der er stadig upgrades, og upgrades det er altid nice. Det synes jeg i hvert fald. Så jeg tror nok, jeg er ikke død til de her før. Jeg kan ikke ødelægge dem. Jeg kan godt cloudstep på dem. Det kan jeg med alt, hvad jeg kan slå med mit katana, eller hvad det end er, jeg har. Men jeg tror bare, det er en af de ting, der er, som der bare gør en damage på en, der bare svæver. Nå ja, de er lidt forvirrende, de der grønne monster, fordi at hvis man slår dem, så kan de godt hoppe bagud på en af deres, bare når de bliver ramt en af gangen. Øj! Så det er lidt specielt, eller det skal man bare lige huske på. Og jeg prøvede at se, jeg glemte den blev der. Jeg prøvede lige at se, om jeg kunne cloudstep på den i luften, men jeg failed min timing. Se, det er meget nemmere, at man bare kan rush hen mod dem nu. Og dem her, dem skal man crouch. Crouch ved for at kunne dræbe. Se, nu kan jeg bare hoppe over ham der. Nå ja, se, den der, kan I se, der er et eller andet, jeg tænkte nok, der var et eller andet secret noget herop. Og det kan man også se ved det der lille arv, ved det der lille ikon der. Men ja, så der er i hvert fald noget deroppe, og jeg fandt ud af, at man blev nødt til at lige at lade ham her spawne ind, så han kunne få dem her hen. Og ja, man skal have cloud step, fordi eller man skal have den der upgrade, hvor man kan slå projectiles, og de så kan man kan hoppe fra dem. Yeah, first try. Første gang der failede jeg. Og så faldt jeg bare ned igen, så blev jeg nødt til at komme op. Da ham der, han siger så også,
ja, okay, det lærer jeg bare sige. So, it seems you're one to wander off the beaten path. What was that big green object? Oh, you mean that thing you just smashed instead of collecting? It's a power seal. There are many others like this one, but to be honest, I'm not really sure what they do. I can tell you that finding them all is optional, but if you're the kind of adventurer that likes to go off for extra, likes to go for the extra challenge, you want to keep an eye out for hidden rooms. And who knows, it may or may not unlock an overpowered upgrade. Anyway, I'll be in my shop. Det lyder altid dejligt. Jeg har ikke engang vist jer shurikensen nu, det er bare pjum. Lagget også lidt der. De gør ret lavt skade faktisk, men de one-shot er de blå der, og de orange. Så jeg kan bare være pjum. Ej. Så det er sådan der, man får mana, tror jeg det er, man bruger. Til at kaste dem med. Jeg er ikke helt sikker på, om det er det, det hedder i det her spil. Nej, selvom man har dræbt enemiesne, så kan de nogle gange stadig droppe de der time shards. Altså, de respawner godt nok frequently. Eller i hvert fald, der skal ikke meget til for dem til at respawne. Se, der er det en god... Der var det et godt tidspunkt, jeg kunne bruge den. Og jeg kan også godt lide musikken. Ui, det er ret original. Eller synes jeg i hvert fald. Ah, han gik ned. Okay, så det får dem vist også. Det får vist også enemiesne til at despawne ret nemt. Fordi den der, jeg troede den der grønne enemy deroppe ville bare droppe ned til mig. Men det gjorde den ikke engang. Og se, der er i hvert fald noget secret noget hernede. Det var den første gang jeg... Den her, hvor jeg lige fik confirmation på, at det var secrets, det her. Den her, den er i hvert fald meget nemmere end den anden. Jeg tror bare, jeg kan blive stående her, men alligevel så hopper jeg for den sikkerheds skyld. Oh yeah. Smash. Men se, der er også noget hernede, og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal få det. Fordi det første, jeg tænker, når jeg ser sådan noget, det er bomber. Fordi at, eller bare en bombeopgradering. Så jeg kan udlægge væggene ned under mig. Men det var der sørme ikke. Ja, så min mor, hun kom også lige. Jeg ved ikke, om I hørte det. Men det blev også klippet ud alligevel, så det gør ikke noget. Jeg er faktisk virkelig sulten lige nu. Eller, det ved jeg ikke. Jeg føler mig faktisk... Okay, det er ikke rigtig relateret til spillet eller noget, men jeg kan lige så godt have et eller andet at snakke om. Men når jeg bliver sulten, så jeg har faktisk aldrig rigtig... Jeg får aldrig rigtig den der sulten fornemmelse mere. Jeg får bare fornemmelsen af, jeg har ondt i maven, jeg bliver nødt til at have et eller andet mad, så jeg kan stoppe smerten på en måde. Så når jeg er... Hvis jeg skal spise buffet eller et eller andet, så selv hvis jeg er sulten nok til, at jeg har ondt i maven, så det er en nice baggrund. Det er faktisk... det er min ny baggrund. Men hvis jeg har ondt i maven, når jeg skal spise, så kan jeg spise omkring lige så meget, som hvis jeg... Så kan jeg faktisk spise lige så meget som omkring... Eller så cirka lige så meget, som hvis jeg ikke havde ondt i maven, men bare var semi-sulten. Eller hvad jeg skal sige. Okay, vent, jeg vil lige tjekke om... jeg kan huske det. Jeg prøvede også at komme derop i min sidste playthrough, men der er ikke noget deroppe. Okay, så vi er allerede henne ved endnu checkpoint. Og se, her der er den her keyspawner. What's with the big mysterious chest? It appeared when you smashed your first power seal. You still need to smash 43 power seals to open that. Okay, need a... Level boss. Looks like you're almost at the end of this area. Did I forget to mention there's a giant leaf monster guarding the exit? Nej. You did. That look on your face. Don't worry, my dear adventurer. Leaf monsters only come out during the full moon. Oh, is it a full moon right now? Yes. Oh, that's... I didn't mean to... good luck. Leaf monster. Det lyder ikke særlig farligt. Jeg kan lige så godt bare købe den her. Så er det underwater dash. Acrobatic warrior. Det er sikkert double jump, så... Lad os lige se, om det her siger noget nyt. Det gør den ikke, men kan jeg... jeg kan ikke stå på noget, vel? Nix. Okay, så jeg er ikke kommet videre end det her, faktisk. Det er jeg i hvert fald ikke. Ja, det er nogle blade, det er rigtigt. Så er den så bare gigantisk, eller hvad? Det er den sikkert. Oh god. Bogstaveligt talt leaf monster, okay. Oi! Okay, så bladene, det er bare skjold. Au, what?
Okay, så jeg bliver lige nødt til at lære den så den til tag patterns først. Men jeg kan ikke cloud step den. Okay, så han kaster den ned, og så... nej! Jeg havde lige glemt, den kom tilbage. Hvis det er hans eneste attacks, så burde det ikke være særlig svært, det her. Jeg skal faktisk bare... Okay, så jeg rammer ham en... det var det. Så jeg rammer ham en gang, og så bliver han skubbet tilbage, og så kaster han den der. Ja, jeg behøver ikke engang snakke taktik mere, fordi jeg har allerede dræbt ham. Okay, lad os lige prøve at gå tilbage igen for at se... om han siger noget nyt. Heldigvis så spawnede bossen ikke, så det var jo altid noget. Og han havde ikke noget mere at sige, eller noget nyt at sige. Ham der, shopkeeperen der. Men ja, vi klarede banen. Så kan jeg lige save her. Og det tror jeg er godt nok for den første video af The Messenger. Så jeg tror jeg vil gøre det med, at jeg laver en video per level. Det tror jeg burde være... Lang nok længde? I don't know. Det får vi vel at se. Men ja, so long, partner.